Hej så. Først vil jeg lige sige, at I må meget undskyld, at jeg ikke har fået lavet en video. Men jeg har ikke haft tid. Men nu er mit varsel ruttet op. Yay! Så det er dejligt. Jeg besluttede mig for, at det der med at lave en video den dag, den. Drop det. Jeg laver en video, hvor jeg har lyst. Men det er egentlig ikke det, jeg vil lave den her video for. Jeg har lavet den video ved Marsarias, analyseagtigt, hvor vi har set på nogle spil og DVD og sådan noget. Nu vil jeg se på nogle af mine nyere spil. Ja. Det første, Tour de France 2014. Ja, jeg synes faktisk, det er dårligt. Man skal virkelig gå op i Tour de France. Det er sådan helt vildt, for det er sjovt. Jeg er ikke engang nået at køre første bane. Så. Men ja. 2 stjerner. Jeg synes, det er dårligt. Men altså igen, det er bare min mening. Så det her FIFA World Cup 2014. Det skal lige siges, at alle spillene er til PlayStation 3. Så, men i hvert fald FIFA World Cup 2014. Jamen, jeg vil sige, at jeg brugte faktisk utrolig meget tid på det her spil. Der var sommerhus. Det var sådan noget med, at jeg havde fået lov til min PlayStation med, så sad jeg og spillede det hver dag. Det er et rigtig godt spil. Jeg vil sige, det er sjovt, hvor man spiller turneringen og det, men efter man ligesom har gennemført selve spillet med, og jeg har blandt andet vundet VM i spillet med Danmark, så bliver det lidt kedeligt, synes jeg. Jeg ved så, hvis det lige ordner noget. Man kan se min computerskærm. Hej. Gør lige noget andet. Sådan. Bedre, synes jeg. Men i hvert fald, jeg vil give det 5 stjerner. Det er sjovt lige i starten, men ellers så lidt kedeligt. Jeg kan ikke huske, at jeg mener, at det koster 400 et eller andet, og Tour de France koster 300 et eller andet. Så det næste. Det her Test Drive Ferrari Racing Legends. Ja. Det købte GameStop. Så. Ej, jeg må godt se, hvad jeg købte det til. Kan man egentlig... Oh my god. Men jeg kan se. Jeg vil sige, det er okay. Altså, man kan desværre ikke spille 2-player. Kun online. Det synes jeg, der mangler lidt. Sådan noget med, at man kan ligge og køre om kamp med sin ven. Altså, det ved jeg blandt andet, fordi jeg har været sammen med en af mine venner. Hvor vi så spillet. Så det mangler lidt det der med, at vi har kunne spille 2, og at vi har kunne sidde og skifte. Men det er meget fedt, hvis man kan lide Ferrari. Man starter med nogle af de fede Ferrari. Jeg mener, at det hedder en Ferrari F450. Og så er der en Ferrari California. Og der er også en Formel 1-bil. Og ja, der er et par stykker. Og så er der sådan noget med, at så kan man så reklamationer. Så er der helt gamle for en. Den over til den, og den, og så nyere. Så, og så er det så med, at du skal sluge. Der er en, ved jeg, der skal du
overhale alle biler, inden løbet er slut, og det var 3 omgange. Så det synes jeg, det kunne man godt have lavet lidt nemmere. Og det lader jeg sige, Tour de France, der for 3 år, synes jeg er passende. Fordi for 3 år, fint nok. Ferrari, der er også for 3 år. Synes jeg ikke er passende. Jeg synes, det skulle være ældre. Ikke for grund af der er volley, men for grund af der styresystem. Det er ikke mega eller sindssygt, men det er svært. Ja, det synes jeg synes, det er okay svært. Så. Men ellers så okay. Ja, lad os komme videre til den næste. Og den sidste. Det er et spil, jeg fik første dag det udkom. Jeg havde forudbestilt det hos GameStop. Watch Dogs. Yay! Og nu skal det lige siges til dem, der ikke har set den der video, jeg lavede sammen med ham og min ven Serias. Men der siger vi blandt andet, at hvad vi synes, den skulle være til alderen. Jeg vil sige, jeg er 12, og Watch Dogs, det er egentlig en okay spil. Styremåden, den er fin. Det, jeg synes, der er lidt irriterende, det er, hvor man skal køre bil. Der skal du opgradere det, i stedet for bare at lade, at man kører ligesom GTA det fra starten. Og så kan man så blive bedre og bedre, ikke? Og her, der kører du elendigt til at starte med. Ellers fint, og faktisk et sjovt spil. Den bliver faldet til 18. Der er nogle missioner, der er lidt svære, og jeg har ikke gennemført det eller noget. Det har jeg ikke stort set ikke nogen af mine spil. Efter et stykke tid, så godt gået. Men jeg siger, jeg er 12. Jeg vil nok sige, det er ved måske 13. Jeg har lidt svært ved det. Undskyld, hvis jeg lige kigger det, hvor jeg tænker. Men 13 år vil jeg skyde på. Ja. Det er vist. Det har. Ja. Men også husk, det er kun min mening med de her spil, ikke? De der spil. Kun min mening. Det er ikke jeres. Jeg synes ikke, Tour de France er særlig sjovt. Det kan godt være, der sidder en person, der synes, det er sjovt. Det ved jeg ikke. Men i hvert fald, der kommer ikke videoer med do. Det kan være sådan lige hvor for lyst. Og så muligvis så får jeg Vaps. Yay! Og så kommer der sikkert noget Counter-Strike Source, Counter-Strike Global, der findes. Muligvis noget Assassins. Creed 3, for grund af det er den udgave, jeg har til computer, og så måske noget Payday. Det ved jeg ikke. Ja, der kommer nok noget Payday. Ja. Så hvis jeg får det. Ja, men det var egentlig det, jeg havde for denne gang. Så husk, hvis I har lyst. Og like min video. I må gerne dele eller kommentere, hvis I har lyst. Subscribe. Ja. Hvad mere skal jeg sige? Jo. I må også godt gå ind og subscribe ham, der hedder Victor Hækkenthaler. Så men det er bare det. En god dag. Ses.